skud. Jeg prøver at løbe derhen. Det lød rigtig uhyggeligt. Jeg er bange. Hvad? Den røde lampe, der lyser. Prøv at se derovre. Man kan ikke se den fra mit lille bitte kamera. Jeg prøver at gå derover. Der er et fodboldmål. Nogle lamper rundt omkring. Så det er en lille sportsplads, vi har her på Fredningsvej. Jeg tror, vi nærmer os de her zombier. Jeg har let efter dem i dagvis. Jeg vidste, de var her. Men jeg vidste ikke, de havde våben. Det lød i hvert fald som et våben. Nå, jeg nærmer mig den røde lampe. I kan se den nu. Den blinker meget kraftigt. Jeg ved, hvorfor den er der. Fuck! Det var fandme et skud. Jeg hørte kraftigt med et skud. Og det var helt vildt tæt på. Det var spooky. Det var rigtig spooky. Okay, jeg nærmer mig lampen. Der lugter rigtig meget krudt. Nå. Jeg samler lampen op. Det var da en mærkelig lampe. Prøv at se. Jeg putter den i lommen. Så må jeg videre. Jeg æder med bange nu. Der er også fugle. Jeg prøver at gå ned her. Jeg tror, det var herovre skuddet kom fra. Hold kæft, hvor var det uhyggeligt. Ja, det er her. Jeg har ikke prøvet at se noget så uhyggeligt før. Det var helt virkeligt. Jeg ved, hvor zombien er. Jeg kan høre noget. Ja, det kommer herovre fra. Der er spor. Jeg kan se spor. Det bliver mere og mere uhyggeligt. Ja! Der! Det er der! Hej. Og velkommen. Jeg hedder Lasse Lange Jensen, og jeg er en dreng på 11 år, der bor på Fredningsvej. Og i den sidste måned har vi opdaget nogle meget sære ting. Nemlig lig. Levende lig. Det er sådan nogle afrikanere, vi kalder zombier. Lige nu befinder jeg mig midt i en af gårdene. Men jeg skal ud og lede efter dem. Og det skal jeg nu. Ønsk mig held. Jeg hørte et skud. Et højt skud. Jeg prøver at løbe derhen. Det lød rigtig uhyggeligt. Jeg er bange. Hvad? Den røde lampe, der lyser. Prøv at se derovre. Man kan ikke se den fra mit lille bitte kamera.
Jeg prøver at gå derover. Der er et fodboldmål. Nogle lamper rundt omkring. Så det er en lille sportsplads, vi har her på Koldingvej. Jeg tror, vi nærmer os de her zombier. Jeg har let efter dem i dagvis. Jeg vidste, de var her. Men jeg vidste ikke, de havde våben. Det lød i hvert fald som et våben. Nå, jeg nærmer mig den røde lampe. I kan se den nu. Den blinker meget kraftigt. Jeg kan vide, hvorfor den er der. Fuck! Det var fandme et skud. Jeg hørte kraftigt med et skud. Og det var helt vildt tæt på. Det var spooky. Det var rigtig spooky. Okay, jeg nærmer mig lampen. Der lugter rigtig meget krudt. Nå. Jeg samler lampen op. Det var da en mærkelig lampe. Prøv at se. Jeg putter den i lommen. Så må jeg videre. Jeg æder med bange nu. Der er også fugle. Jeg prøver at gå ned her. Jeg tror, det var her overskuddet kom fra. Hold kæft, hvor var det uhyggeligt. Ja, det er her. Jeg har ikke prøvet at se noget så uhyggeligt før. Det var helt virkeligt. Jeg ved, hvor zombien er. Jeg kan høre noget. Ja, det kommer herovre fra. Der er spor. Jeg kan se spor. Det bliver mere og mere uhyggeligt. Ja!